Så er vi gået på live her torsdag eftermiddag kl. 16. Jeg giver det lige et øjeblik til lige at se, om der er nogen, der vil se med her på skærmen nu. Jeg kunne godt tænke mig lige at høre, om der er nogen, der kan høre mig, og så må jeg meget gerne lige sende mig en kommentar på det. Fordi ellers er jeg ikke sikker på, om der er lyd igennem. Yes, vi ser. Her i eftermiddag, der har jeg tænkt mig at tale lidt om det her med at være needy. Og jeg har også tænkt mig at fortælle noget om det her med selvkærligheden som en kur mod at være needy. Så det er det, jeg sådan vil gå i dybden med her i dag. Hvis I kan høre mig derude, så må I gerne sende mig en kommentar. Bare en smiley eller et eller andet, et like, sådan så jeg kan se, at der er hul igennem. Så ved jeg, at jeg ikke taler for døve ører, og så er det ikke spildt det, jeg har siddet og sagt. Så jeg kan se, at der stille og roligt kommer nogen på. Dejligt, at der er nogen, der har lyst til at se med her og være med live. Videoen her, den kommer til at ligge under det, der hedder vejledninger, eller live videos, vil den hedde her på min Facebook-side. Jer, der kigger med, og som har lyst til at skrive kommentarer undervejs her, I skal lige huske på, at den her live, den ligger ude på min Facebook-side, og det vil sige, at den ligger ikke i en eller anden privat gruppe, hvor andre ikke kan kigge med. Det vil sige, at den er ude på Facebook-siden, og en Facebook-side, den er offentligt tilgængelig for alle. Der er forskel på grupper og på sider, det vil bare gøre opmærksom på, så du kommer til at skrive noget, som du bagefter kommer til at tænke, wow, det her, det vil jeg egentlig ikke have, nogen skulle se, udover måske nogen, som er i en gruppe sammen med mig. Så pas på dig selv, vær opmærksom på, hvor du lægger dine kommentarer og hvad du skriver. Skriv kun noget, du kan stå inde for. Og hvis du kan det, så er du mega velkommen til at skrive kommentarer og stille spørgsmål undervejs. Nu har jeg sagt det her, og jeg ved godt, der dukker nogen op undervejs, som så nok ikke ser det. Men jeg kan jo heller ikke blive ved med at sige det hele tiden. Så får jeg jo ikke sagt det, jeg gerne vil have sagt til jer her i dag. Godt, lad os komme i gang med den her live video, med det her tema. Jeg har lyst til at snakke lidt om det her med at være needy. Hvad betyder det at være needy? Og hvorfor er man needy? Altså, hvad er grunden til, at vi er needy? Det at være needy, der ligger noget i ordet need. Det er jo et engelsk ord, needy, som vi har taget til os her, og som så har fået en betydning, som de fleste af os godt ved, hvad betyder, når man er needy efter noget. Så det her ord, det hedder need, og det er et engelsk ord, der egentlig står for det at have behov. A need, det er lige med et behov. Så det at være needy, det er at have brug for. Og jeg har det sådan med det at være needy, og det at have brug for noget, det er kendetegnende for, at man er afhængig i en eller anden grad. Vi siger det rigtig tit, det her jeg har brug for, uden egentlig at tænke over, hvad det er, vi siger, når vi siger det. Fordi når vi siger, jeg har brug for, at du respekterer mig, jeg har brug for, at du stopper med at sige sådan der, for at jeg kan føle, at jeg er respekteret, eller elsket, eller holdt af, eller accepteret som den jeg er, osv. Så har du indirekte sagt, at du er afhængig af, at et andet menneske skal stoppe med sin adfærd, sådan så du kan komme til at føle dig hørt, set, respekteret, anerkendt, alle de her ting, som vi gerne vil. Og det kan også være, at du i virkeligheden er det. Så er det jo meget rammende. Men hvis du er det, så er det også bøvlet. Fordi så er du det, der hedder at være needy. Så har du brug for, at andre mennesker skal tilpasse deres adfærd, sådan så du kan komme til at føle de ting, du gerne vil komme til at føle. Og så er du i virkeligheden afhængig. Og når jeg siger det her, så er det jo, man kan sige, man kan være grader af afhængig. Afhængig af, om du bruger det her ord, jeg har brug for, eller den her sætning, jeg har brug for, uden egentlig at tænke over det, og om du så også i virkeligheden har brug for det. Jeg vil påstå, at de fleste mennesker, de har i virkeligheden ikke brug for det, men de tror, de har brug for det. Så det er ordet needy. Når vi er needy i forhold til vores partner, så er vi det som regel i forbindelse med ønsket om at komme til at føle os elskede, betydningsfulde,
anerkendte, respekterede osv. Og det kan også være, at vi er needy efter, at han skal vise os opmærksomhed og give os berøring osv. Og hele den her neediness, den kommer af følelsen af, at hvis han ikke gør det, så har vi ingenting af det. Så er der en mangel. Så mangler vi, eller så er vi ikke i stand til at føle os elskede, eller høre det, se det, anerkende, betydningsfulde osv. Så vi har gjort det, at vi har uddelegeret ansvaret for at kunne komme til at føle de ting til et andet menneske. Og det i sig selv kan jo være vanskeligt, i særdeleshed hvis den partner, man så har, ikke 100% af tiden lever op til det. Og hvor ofte er det lige, at det sker? Hvor ofte er det, at en partner kan leve op til at give os det, vi føler, vi har brug for, altid? Jeg vil mene, det er næsten nok umuligt. Det vil betyde, at din partner skal ofre sig selv for dig. Og det ved vi godt, at det er de ikke særlig villige til, og det er heller ikke deres opgave, så det skal de ikke. Så det at føle sig needy efter et andet menneske, som ikke lever op til det, det er smertefuldt. Tit så kommer vi til at få den oplevelse, at vi skal kæmpe for at få deres kærlighed. Vi kommer til at løbe efter dem. Vi kommer til at iscenesætte. Måske endda kommer til at manipulere for at få dem til at give os noget, så vi kommer til at føle os alle de her ting, vi gerne vil føle. Og det kendetegner en følelsesmæssig afhængighed, hvor vi har uddelegeret ansvaret for, at vi kommer til at føle det, vi gerne vil føle, til et andet menneske. Undervejs i alt det her, der sker der flere ting. Blandt andet så kommer vi til ofte at komme til at gøre nogle ting, som vi faktisk slet ikke har lyst til at gøre. Vi kommer til at overskride nogle grænser. Vi kommer til at ofre nogle grænser. Vi kommer til at opgive dem. Vi kommer til at måske at gøre os mindre. Vi kommer til at skulle tilpasse os for, eller i håb om, at så vil det andet menneske levere det, vi føler, vi har brug for. Og det koster. Det koster på os selvværd. Fordi det handler, altså det ligger i ordet selvværd. Jeg giver mig selvværd. Jeg giver mig selvværdi. Ved at jeg uddelegerer ansvaret til et andet menneske, i forhold til at skulle fylde mig op med det, som jeg siger. Altså der er nogen, der siger, jeg vil gerne have, at han skal give mig kærlighed. Og så er det jo så nogle gange karikeret det lidt, så siger her får du et kilo kærlighed. Det kan jo ikke lade sig gøre. Så hvad betyder det egentlig at få kærlighed? Og hvad er det i virkeligheden, de fleste mennesker måske går efter, når vi ønsker os en partner? Jeg har spurgt, når jeg har grupper eller klienter, samtaler, så spørger jeg, sådan, når jeg fornemmer, at der er det her behov, eller den her følelsesmæssige afhængighed, så spørger jeg ind, hvad er det egentlig, der er årsagen til, at du ønsker dig en partner eller en kæreste? Og jeg kan godt forstå, at det virker som et mærkeligt spørgsmål, fordi hvem ønsker ikke det? Agtigt. Men når vi så graver ned i det, så får jeg sådan en hel masse forskellige årsager til, hvad der er, der gør, at de ønsker sig den her kæreste eller den her partner. Og langt de fleste gange, der får jeg svar, der minder om noget, de ønsker at få af den her partner. Jeg har en kæreste, fordi jeg ønsker at få nogle gode oplevelser. Jeg har en kæreste, fordi jeg ønsker at føle mig elsket. Og så videre. Det vil sige, at den her kæreste er i vores liv, for at jeg kan få, altså han er i mit liv, for at jeg kan få noget. Fordi hvis jeg ikke har ham, så kan jeg ikke komme til at føle de her ting, så kan jeg ikke få det her, så kan jeg ikke få kærlighed, så kan jeg ikke komme til at opleve den. Det jeg rigtig godt kunne tænke mig, at de svarer nogle gange, det er, at jeg ønsker at opleve og at elske et andet menneske. Fordi det er jo det der, altså jeg har min kæreste i mit liv, fordi jeg elsker ham. Ikke fordi han skal levere en hel masse til mig. Jeg har ham i mit liv, fordi jeg elsker ham. Og så håber jeg, at jeg er i hans liv, fordi han elsker mig. Ikke fordi han skal have en masse ved mig. Og ved ikke, om du kan se forskellen på det. Det, at du har en partner i dit liv, som du er sammen med af kærlighed, og ikke af behov. Fordi du skal have nogle behov opfyldt. Det er to meget forskellige ønsker for en partner.
Og hvis begge parter i et parforhold var optaget af at elske frem for at skulle elskes, så ville det nok se anderledes ud. Fordi når man er optaget af at skulle elskes, hvis det overhovedet er muligt, det er en helt anden snak, at elskes og føle, at man får en masse, jamen så er man optaget af det, som jeg kalder for en mangeltilstand. Og så er vi hen ved at tale afhængigheden igen. Der mangler noget i mit liv, for at jeg kommer til at føle det her. Så taler vi om en følelsesmæssig afhængighed. Det her, det handler om needighed. At være needy og føle, at jeg har brug for. Og det er også forfærdeligt en følelse at sidde med, når man virkelig bare savner følelsen af kærlighed i sit liv. Og det at blive elsket, hvis vi har, og det grunder jo, eller hele den her, jeg vil næsten kalde det for en verdensomspændende tilstand, ønsket om at skulle have en partner for at skulle elskes. Der ligger rigtig mange overbevisninger forbundet med det. En overbevisning om, at det her, det er altså måden, man får kærlighed og oplever kærlighed i sit liv på. Det her, det er den eneste måde, jeg kommer til at føle mig elsket på, det er ved, at jeg skal have et menneske eller flere mennesker, der skal vise mig kærlighed og elske mig. Og det er jo, fordi vi måske ikke har følelsen indefra ud af at være elsket af os selv og af livet måske. Og når vi så har den der grundlæggende mangeltilstand indeni, så har vi en idé om, at så skal vi ud og finde det, vi mangler ude for os selv igennem andre mennesker. Og så bliver vi det her needy. Og det er dels på grund af nogle overbevisninger, der grunder i, at det er sådan, vi tror, det skal være. Det kommer så måske en lille smule af vores opvækst, at vi har en følelse af, eller vi er født afhængige. Det er jo interessant, vi er faktisk både født som hele, men også afhængige. Fordi som spædbørn, der kan vi simpelthen ikke klare os selv, så vi er afhængige af de her omsorgspersoner. Der, hvor det sker et eller andet skævt, det er der, hvor vi lærer, at vi skal gøre os fortjente til vores forældres kærlighed. Det vil sige, at vi skal hele tiden tilpasse os, justere osv. Vi har ikke altid den der oplevelse af ubetinget kærlighed, at vi bare elskede, og dermed også kan elske os selv, som den vi er. Fordi vi finder ud af undervejs, at at der er nogle ting, vi skal leve op til, som vi ikke altid lever op til. Og om det måske kan undgås, det tror jeg egentlig ikke, det kan. Jeg tror, at det er et livsvilkår som menneske, at vi alle sammen kommer ud i et eller andet omfang på den her måde, og så skal til at hele den side af os selv som voksne. Så, når jeg så tænker på selvkærlighed, når jeg taler om det her med, at vi skal til at hele det som voksne, så er det jo her, jeg tænker selvkærligheden ind. For hvad er det, selvkærligheden den kan? Den kan jo sørge for, at du ikke bliver needy. Selvkærligheden, som jeg siger, er en kur imod at være needy, eller følelsesmæssigt afhængig, gør dig jo fri og enestående. Det vil sige, at du lige pludselig kan tillade dig at være optaget af at elske, frem for at være optaget af at blive elsket. Jeg har lige et eller andet her, der popper op. Sådan. Så selvkærligheden er en kur, fordi at din mangeltilstand, den er væk. Du mangler ikke noget. Du er elsket af dig selv. Og når man elsker sig selv meget mere, jeg ved godt, at det her det er meget forenklet, fordi der ligger også en masse overbevisninger om, hvorfor vi er uelskede, eller uværdige til kærlighed osv. Det er ikke det, jeg går ind på i dag. Men når vi ikke har de begrænsninger, når vi ikke længere går rundt og føler, at vi ikke er værdige til kærlighed, når vi er i stand til at sige, jamen ved du hvad, jeg elsker mig selv, hele mig selv, med alle de sider, som jeg også kan være en lille smule betænkelig ved hos mig selv, eller i tvivl om ved mig selv. Hvis jeg kan sige til mig selv, at jeg er sgu et elskeligt væsen, til trods for de sider, så er det meget, meget mere, så er det faktisk også meget mere enkelt at tage imod andres kærlighed. Problemet er jo netop, at når vi har svært ved at elske os selv, så kan vi også godt have rigtig svært ved at tro på, at andre gør det. Og derfor så har vi det, der hedder bevisførelsen. Så bliver vi ved med at finde beviser på,
fra andres adfærd. Vi tolker andres adfærd som et bevis på, at vi ikke er elsket. Fordi det matcher med det mindset, vi har indeni. Altså med det mindset om, at jeg er ikke værdig til kærlighed. Når jeg ikke kan elske mig selv, hvorfor skulle jeg så tro på, at andre kan? Så derfor så selvkærligheden er med til at gøre, at du for det første ikke går så meget op i, hvorvidt andre elsker dig. Jeg tager det faktisk som givet. Ikke fordi jeg tager min kæreste som selvfølge, men tager det for givet, at han er sammen med mig, fordi han elsker mig. Og ellers er det hans job at finde ud af, hvis han ikke vil være her længere. Hvis han ikke elsker mig. Det er hans. Mit er at finde ud af, hvorvidt jeg elsker ham. Og det er det, man kommer til at slippe lidt, når man begynder at have en følelse af kærlighed til sig selv. Jeg taler ikke om at være super egoistisk og køre andre mennesker ned, for det gør selvkærlige mennesker ikke. Selvkærlige mennesker er i kontakt med sig selv, og de er i kontakt med deres værdier, med deres grænser, med deres empati, og de analyserer lige så meget som folk, der ikke er selvkærlige, men de analyserer bare uden dom. De dømmer ikke sig selv ude hele tiden. Det gør mennesker, der lever i en mangeltilstand, som mangler selvværd og selvkærlighed. De dømmer rigtig meget, både sig selv, men også måske andre. Fordi det er det filter, det er det filter, der sidder henover, som man kigger igennem alting. Selvkærlige mennesker dømmer ikke på samme måde lige så hårdt, og er meget mere tilgivende over for sig selv, når de laver fejl. Derfor så er de også meget mere tilgivende over for andre, når de laver fejl, fordi vi ved, at vi er mennesker. Det bliver bare meget mere enkelt og let og udramatisk at være selvkærlig og elske sig selv. Fordi at det netop, der er ikke så meget konflikt i det længere. Så jeg håber, at det giver mening, hvorfor det er en kur imod at være needy og afhængig. Så det gør det mere synligt for dig. Og I må selvfølgelig gerne stille spørgsmål undervejs her. Jeg kan se, at der sådan stille og roligt er kommet et par kommentarer igennem. Så den her tanke er for mig at se, at det her med at være needy, er det at være følelsesmæssigt afhængig. Og selvkærligheden er en kur, fordi at needighed og følelsesmæssig afhængighed er en mangeltilstand. Der mangler noget, og overbevisningen er, at jeg skal have det derudefra. Jeg er nødt til at have det derudefra, og det går jeg i gang med at kæmpe for på en eller anden måde. Enten så kan jeg trumfe det igennem, jeg kan iscenesætte det, eller jeg kan tilpasse mig alle mulige ting, eller jeg kan give i håb om, at så får jeg det samme tilbage, og så videre. Det kan være, du kender det. Og så laver vi byttehandlen i stedet for, og så laver vi uskrevne kontrakter om, hvad vi forventer af den anden, som de så ikke lever op til, og sådan nogle ting, fordi vi har en masse regler for, hvornår og hvad der skal til, for at vi overhovedet kan komme til at føle, at vi er elskede. Og de regler skal de så leve op til, og de kender ikke reglerne. Altid. Og det er heller ikke ensbetydende med, at reglerne er reglerne, altså de skal være der overhovedet. Det kan også være, at de er en begrænsning. Så det er bare så enormt besværligt at være needy efter andres kærlighed. Og det gør det meget mere enkelt at have selvkærligheden som sin base, så man slipper for at være needy. Så det, der kommer over for andre, det bliver en bonus i stedet for. Så jeg håber, det giver mening. Jeg ved godt, at det ikke er enkelt. Jeg har en anden live liggende her, hvor den her live, den kommer til at ligge. Der ligger der en anden live omkring grænser, og den her kærlighedsbeholder, og den kan anbefale at se, fordi den fortæller dig tydeligt, hvornår du opgiver dig selv, fordi du er needy, og hvad du kan gøre i stedet for at begynde at vise dig selv kærlighed. Fordi jeg ved godt, at det kan være svært, når man går rundt med den her følelse og den her overbevisning om, at man ikke er særlig elskværdig, og man ikke kan elske sig selv. Man ikke føler, at man har noget selvværd. Men jeg giver i den video, der giver nogle forslag til, hvad du er, hvad du kan gå i gang med. Og netop fordi den handler om grænser, så kan jeg godt afsløre her, at det handler rigtig meget om at begynde at ære sin egne grænse. Og så handler det rigtig meget om, at noget af det, som gør, at vi bliver needy, også handler om, at vi skal have nogle følelser, mangeltilstand, den følelse, eller de følelser, der opstår som mangeltilstand, det kan jo være de her følelser, der hedder at være ensom, føle sig tom.
Og det er ubehagelige følelser at sidde med. Sorg, tristhed, svigt osv. Alle de her følelser, de er svære og ubehagelige. Jalousi for den sags skyld. De følelser kan være så ubehagelige at sidde og føle. Og når vi har dem, så prøver vi på at dulme dem. Vi prøver at se, om vi kan få andre til at jævne de her følelser, altså fikse dem, dulme dem med deres adfærd eller med deres ord. Og ord, det kan jo, altså ord og adfærd, det kan jo være alt lige fra anerkendelse, ros, give sin tid, alle de her kærlighedssprog, som I godt kender, de her 5 kærlighedssprog. Der er det her kærlighedssprog, der hedder tid sammen, der hedder gaver, så hedder det anerkendelse eller anerkendte ord, så hedder det berøring, og så hedder det at gøre tjeneste, altså hjælpe nogen. Og afhængig af, hvilken kærlighedssprog man har, så er det der, når den anden begynder at gøre de ting, så kan man komme til at føle sig elsket. Men rigtig mange kan rigtig godt lide at få de her ord, og rigtig mange kan rigtig godt lide berøring og så videre. Tid sammen. Det er rigtig vigtigt for nogen, at de bliver prioriteret. Det vil sige, at partneren skal vælge noget fra, som vedkommende vil, så kan man føle sig prioriteret, og så kan man føle sig elsket i den vej igennem. Så det jeg egentlig også oplever, det er, når man begynder at elske sig selv mere og mere og mere, så er det ikke så afgørende, det her med kærlighedssprog længere. Det flyder en lille smule ud, fordi kærlighed er det, du pludselig er. Du er ikke lige pludselig i en mangeltilstand af kærlighed, fordi du har det indefra ud. Så alt, hvad du oplever, det kommer sådan set mere eller mindre til at blive tolket som kærlighed i et eller andet omfang. Så, men den her mangeltilstand og de her følelser, det er nogle ting, det er dem, vi prøver på at, altså de følelser, der opstår som svære, dem ønsker vi at få dulmet igennem det, som vi tror er kærlighed. Og anerkendelse er ikke kærlighed. Jeg har det sådan, og det kan være, at der er nogle andre, der ser anderledes på det, men for mig ser det sådan her ud, at kærlighed, det er ikke noget, jeg kan få, det er noget, jeg føler. Jeg mærker kærlighed. Jeg kan tolke andres adfærd som kærlighed, men jeg kan ikke få den. Altså man kan ikke få 20 kilo kærlighed, fordi lige meget, altså hvis den samme person gør én ting, så kan jeg måske sidde og tolke det som at, wow, nu får jeg kærlighed, hvor et andet menneske har et andet filter, en anden bevisførelse, så vil vedkommende føle sig svigtet. Så det at et menneske gør en given ting, er ikke ensbetydende med, at det er kærlighed. Det kan sagtens gøres af kærlighed. Det er jo det. Og så kan det også være, at jeg opfatter det som kærlighed. Men som udgangspunkt er kærlighed noget, jeg mærker, jeg føler. Jeg kan føle kærlighed til mig selv eller andre. Og det kan godt være, at du ser det anderledes derude. Men det jeg ved, det er, at der er rigtig mange, der forveksler kærlighed og anerkendelse med hinanden. Og kærlighed og anerkendelse er ikke det samme. Man kan sagtens blive anerkendt, uden at være elsket overhovedet. Så det håber jeg gav mening. Selvkærlighed er kuren mod den her mangeltilstand, og jeg kan anbefale, at hvis du kommer til at sidde og tænke, jeg sidder med en mangeltilstand. Jeg synes, der mangler noget i mit liv, og jeg altid føler mig tom og ensom og trist, og der mangler noget, og at hvis du går og tænker, at det skal løsningen på det er en kæreste, så kan det godt være, at du skal bruge et halvt til et helt år, og det ved jeg godt at træls at høre, men at du skal bruge noget tid på at se, om ikke det kan komme til veje inde fra dig selv, og lære, hvordan du kommer til at elske dig selv, og vise dig selv kærlighed og værdi. Og så dermed gå ud og tiltrække en partner ud fra det. Fordi det, der sker, når man er i en mangeltilstand, det er, at man tiltrækker jo en partner, der matcher mangeltilstanden. Forstået på den måde, at lige tiltrækker altid lige. Så hvis du føler, at du mangler noget, så vil du tiltrække en partner, der vil fortælle dig, ja, du mangler noget. Og det vil vedkommende gøre i sin adfærd. Så du kan ikke komme til at få det, du gerne vil have deroverfra, medmindre du selv indefra og ud føler kærlighed, altså det vil sige, at mangeltilstanden er væk, så vil du tiltrække fra overflod. Det kalder jeg en overflodstilstand, når der er nok. Jeg føler, der er nok. Så vil du tiltrække ud fra det i stedet for. Det er jo loven om tiltrækning, der er på spil her. Og det er ikke noget, jeg finder på. Det er noget, jeg simpelthen har erfaret, og jeg kan se det ske alle steder. At det er sådan, det hænger sammen. Lige tiltrækker lige. Og den stærkeste energi vil altid vinde. Så hvis din energi er mangeltilstand, så vil det være den, der dominerer dit liv, og det vil sige, det er den, du tiltrækker igennem. Og det kan være alt lige fra kæreste, job,
veninde, venskaber og alt muligt, at der vil komme til at blive, den her mangeltilstand vil blive fodret. Så jeg kan kun anbefale at begynde at arbejde med sin mangeltilstand, men indefra og ud. Så jeg håber, det ikke er meningen. Jeg tænker, at det er sådan det, hvad jeg har at sige. Det behøver ikke at være så langt, fordi det skal også være så, at man har lyst til måske at se den senere igen, at man skal sige, jeg skal bruge en time på det her. Så jeg håber, at det er klart det her. Hvis der er nogen, der har spørgsmål, og som har lyst til at stille det her ude på min Facebook-side, som er offentlig, nu siger jeg det lige igen, jamen så er vi lige velkommen til at sidde og skrive en kommentar her, og så tager jeg lige et nip af min kaffe, og så kigger jeg lige på dem, og så ser jeg, om der er noget, jeg skal besvare. Så det er du velkommen til. Så kigger jeg lige på dem lige om et øjeblik. Ja. Jeg ved godt, at der nogle gange kan være lidt forsinkelse på, så nu prøver jeg lige at gå ind på min side her for at se, om der skulle være kommet. Det ved den slet ikke. Der kommer ikke nogen kommentarer, nej. Det er også okay. Hvis du ser den her video efterfølgende, så er du stadigvæk velkommen til at skrive et spørgsmål til det, jeg snakker om her. Og du må gerne tagge mig i det også, sådan så jeg får en notifikation. Så skal jeg nok se og vende tilbage til dig. Og husk på herude, videoen ligger offentligt tilgængelig, så man kan ikke undgå, at andre kan se det. Så hvis du føler dig sårbar i forhold til noget, så lad være med at skrive det her. Du er altid velkommen til at sende mig en besked, og så kan vi også tage den derinde. Bare husk at holde det kort. Fordi hvis jeg skal læse sådan helt lang, så kan det godt være, at jeg ikke kan nå at læse, hvis der kommer flere, fordi det tager tid at læse igennem. Hold det kort, så kort som muligt. Og så skal jeg nok spørge ind, hvis jeg har brug for at vide mere. Men ellers så er du velkommen til altid at skrive til mig her på den her side her. Jeg ser lige, om der er kommet noget. Nej. Super. Så vil jeg sige tusind tak, fordi du så med. Jeg har ønsket at holde det kort, konkret. Det her med at være needy, og det med at være selvkærligheden, hvorfor det er kuren imod det. Så håber jeg, at du fik noget ud af den her video. Og så vil jeg sige tak, fordi du så med, og pas godt på dig selv derude. Og så ses vi senere. Der kommer en ny live inden næste uge, og den slår jeg op nu her om ikke så lang tid. Tak for nu. Pas på dig selv. Hej du.